en park i Brasilien, hvor aberne de var uddøde. Det var i et skovområde, hvor de ellers normalt hørte til, men på grund af den her indskrænkning af naturområdet, der var der altså ikke længere flere gyldne løveaber tilbage. Og der gik Zoe med ind i samarbejdet om at få ført de her aber tilbage, så man translokerede dem, man flyttede dem altså fra et skovområde, hvor der kunne være risiko for, at det hele ville blive fældet i løbet af nogle ganske få år, og så blev de flyttet hen til det her flade skovområde, så de kunne få et område i frø, hvor de kunne leve. På det tidspunkt, hvor Søderens Have de gik med ind i det her samarbejde, der var der 9 grupper af aber i skoven. Og det er jo sådan nogle familiegrupper, så dem her, vi står og kigger ind på. Og den dag i dag, der er de sidste tal, vi har kunnet tælle af de her grupper, der er altså vokset til over 30 familiegrupper af gyldne løveaber. Så tallet er altså lige så stille stigende, og det går på den måde rigtig godt. Der er stadigvæk den regel, at man ikke importerer nogle dyr. Man genudsætter dog heller ikke længere dyr. Det er man altså sluttet med, eftersom at man fandt ud af, at nu var der styr på det ude i naturen. Nu skulle man bare lige så stille sørge for at bevare deres områder. Så det store arbejde, det ligger i dag, det er altså at sikre sig, at man bevarer de her naturområder til løveaberne, så de er sikret en fremtid også. Det var lige, hvad jeg ville fortælle om løveaberne for nu. Hvis der er nogle spørgsmål til dem, eller til nogle af de andre silkeaber, der bor herinde i primaternes verden, så må I meget gerne komme her og stille spørgsmål. Ellers kan jeg sige, at der er nogle flere aber på programmet her i eftermiddag. Der er det nemlig chimpanserne. Det er faktisk også Hanne, der skal med ned og fodre chimpanserne. Hun vil fortælle lidt om dem. Hun kender dem rigtig godt, de her chimpanser. Og det er altså, når klokken den bliver halv, at det starter.